Per Petersen, så rykker Allan Nielsen frem. Der er en friløber til Allan Nielsen muligvis. Og løfter bolden, og Danmark er foran med 1-0. Allan Nielsen, der også scorede i den første kamp mod slovenerne, sørger for det perfekte. 3 minutter og 30 sekunder er gået. Kommer ind i feltet. Bevarer det rolige overblik. Løfter bolden over Boskovic, der er kommet på mellemhånd her. I kampen mod Slovenien i Parken er Allan Nielsen både målscorer, indpisker og fighter på det danske hold. Også Per Pedersen i angrebet havde en stor aften. Bevægelse. Det er Heinze, der er i bevægelse. Det ligger godt, tror jeg, til Per Petersen. Yes! Ja! 2-0. Et klassisk opbygget dansk angrebsspil. Lad os nyde det, når vi engang får det helt nedefra. Det er Heinze, der lægger den perfekte skruebold ind mod Per Petersen for lige presset sig foran Novak. Og Boskovic har ingen chance. Det er Jes Høgh, der ligger. Jes Høgh, der helt perfekt spiller den i dybden, siger Heinze. Okay, de dækker ikke så godt op i dybden, men det er... Men vi skal lægge mærke til, at Jes Høgh startede helt nede på egen banehalvdel. Et løb uden bold og var med ved den næst sidste aflevering, før Per Petersen her scorede til 2-0. Han stopper lige en gang. Yes. Det betyder ikke noget. 3-0. Bombe sikkert. På den her kamp. Du scorer, så vidt jeg kan se, med begge ben. Ja, det er rigtigt. Jeg får lov til at lave et mål med hvert ben, og det er jeg selvfølgelig glad for. Der er Allan Nielsen for at skabe sig plads. Rykker forlænger Thomsen. Allan Nielsen! Ja! 4-0! Det er hans aften. Han har spillet formidabelt. Har scoret 2 mål nu. Er ophavsmand til straffespark. Og sætter her kronen på en aften, hvor stort set intet mislykkes for Allan Nielsen. En klokkeren flugter og 4-0 efter 55 minutter. Nielsen er navnet. Kan ikke rammes renere. Det er også nærmest med ryggen, han hætter Mark Riber. Det er også godt set, at Claus Thomsen vurderer, at Allan Nielsen er i en bedre position.